Ja. Hvor er det flot. Lige tit på. Sæt sig igen. Ja. Du godest. Det er jo fantastisk, det der. Den zoomer Helt vildt godt, den der. 2000 mm. Ja, den er der ved nu. Ja, Ja, det er da helt utroligt. jeg tænker på alle de der doffer, der render rundt med 600-800. Ja. Dobbelt så kraftigt. Ja. Jo, men jeg gik sammen før med en, han havde det også. Ja. Og det var også lige nøjagtigt det med 2000 der, ikke? Ja. Det er ved noget. Jeg ved ikke, hvordan de gør, men Men det er også klart. Og det er er det. fint hver dag. Og tænk sig, hvor lille den er derude, ikke også? Jo. Nu er det heldigt, at sidder stille, fordi når den flyver, så er det svært. Ja. Men det er den jo rigtig god, ikke også? Ja, flot. Ja, for pokker da. Ja. Og der er forholdsvis godt lys på i dag, ikke også? Og når man nu har set den nogle gange, Ja. så er det faktisk forholdsvis nemt at få øje på den. Ja, jamen det er Der er det. sådan et eller andet mønster med at gå ned og tage noget, og så flyve tilbage på samme plads. Det gør den i hvert fald Det er der meget. mange fugle, der gør. Ja. Og Fluesnapper, ikke? Ja, jo, det er det samme. Ja. Og den der, den holder til. Det er mere nede i det hjørne her. Det er ikke så meget deroppe. Okay. Det er hernede i det hjørne, den er faktisk. Hele tiden. Jamen, den er jo... Og den fanger masser af insekter. Hvad kalder man sådan noget? Det er jo nærmest en udstilling. Ja, det Den er det. opvisning. Ja, det kan ikke blive nemmere jo. Nej, og prøv at se. Ja, den er så flot, Den sidder og piller i vingen. Det ser Ja. godt ud. Så skulle du bare have sådan en trådudløser, så ikke du rører kameraet i det, du tager bide. Om jeg tager ikke billeder, den filmer. Det er, Når du filmer? det er video. Ja, okay. Filmer du lige nu? Ja, Nå, okay. den står på recording, Nå, ja, det er rigtigt. og du kommer med på lyden. Det var ikke godt. Det gør ikke noget. Det var ikke Det godt. kan jeg skrue op og ned for. Ja, det er heldigt. Ja. Jeg har sådan noget lækkert redigeringssoftware. Ja. Det kan det hele. Hvad er det for et? Adobe? Nej, det er noget... Nej, det er noget australsk faktisk. Det hedder NCR, eller NCH. Okay, ja. NCH, tror jeg. Nu ved jeg ikke en skid om at filme det der. Selvom kameraet her også kan filme det, men det bruger jeg nu aldrig. Den er smart, fordi hvis man sidder med sin computer og ser noget tv eller noget, så kan den faktisk også den kan tage fat i det skærmbillede, du kigger på, og filme det. Ja, okay. Men det er ikke helt lovligt, tror jeg. Nej. Se, vi har de, Små klip må man gøre. vi har de samme bukser, maler. Ja. Maler du? Ja. Det gør jeg også. Ja, du også det. Ja. Jamen, det gør alle piger, ved du godt. Ja. Nej, ikke den. De maler der.
Jamen, den er jo Hvor stor kort har du så i? Du skal bruge en forholdsvis stor kort, så til at kan alt det der, ikke også? Jeg ved faktisk ikke, hvor stort det er. Nej. Det er mere batteriet, der løber tørt, men så, Ja. så har jeg det Har ekstra. du det ekstra, ja. Hvad kan der være på? Der kan være nogle timer. Kan det det? Ja, det kan der. Hvor mange gange, når man filmer det, altså det kræver meget hukommelse, ikke også? Jeg har kørt med det her 5-6 år. Før det der havde jeg sådan et lille handy et. Ja. Jeg lavede film til at lægge på YouTube i de sidste... Hvor meget ISO har du på der? Kan du se det? Jeg ved ikke, om det er ISO 180-60. Jamen, jeg skulle ikke, hvad det er. Det er HD. Ja. Altså, det er meget fin kvalitet. Ja, vil jeg sige. ja. Og især med det lys, der er der. Ja, for Så pokker er da. det, du kan ikke sætte en finger på det. Nej. Det kan jeg da se. Hold da kæft. Det er der rimelig imponeret af. Og så op i 52 tommer. Ja, for du kan se, det her, det er kun 500 mm, Ja, okay. men det er til gengæld lysstærkt. Ja, Så kan jeg køre med høj tid. Jeg kører med 4.000 del sekunder, altså på den der. en 4.000 del. Ja. Hold da op. For foran. Jo længere væk du er fra det, jo mere ryster det derude, ikke også? Jo, absolut. Så Det er også derfor, jeg skal have det på stativ. Det må Man kan godt, men det er meget svært. Og ja, det kan skal man jeg vel ikke. støtte på knæet og sådan noget. Ja. Nej, det er bedst på stativ. Så bliver man heller ikke Hvad træt. giver du for sådan en tele der? Den koster, det koster 72.000. 72. Ja. Hold da. Det var ikke så let. Nej, det er blevet så dyrt. Den her, den har jeg givet omkring 5.000 for. Ja, og du kan se, den kan jo meget bedre. Og hvad hedder det? Kortet, det koster altså 1.000. Ja. Fordi det skal være hurtigt, og det skal være en læsende. stor plads. Ikke? Ja. Det koster penge. Det kom lige oveni. Det var lidt en overraskelse. Ja. Men jeg er glad for det. Men, ja. Det er jeg. Men alt sådan noget elektronik der, det koster penge. Ja, det gør det. Det er Desværre. rigtigt. Altså, jeg har en drøm om en gang at få sådan et, hvad det hedder. Det er et Canon A1, hedder den der. Nej, det er Hvad der ikke hedder den noget så? Nej. Altså, Det er den, der kan lave ultra slow motion. Den koster 60.000 cirka. Nå. Kender du Mark Smith ude på nettet, på YouTube? Nej. Han er ekspert i fiskeørn. Sindssygt god. Ja. Jo, kom til godt. Jo, men det Han er bruger sådan et kamera. Ja, det jeg har der. Ja. Der er et kamera, der også hedder R5, det er så bare med rødt, der er lavet specielt til video. Og det kan alt det der, som du Nå, snakker det kan godt være, det er en Canon R5, det ved jeg faktisk ikke. om. Jeg synes, den hed A et eller andet. Ellers, nej, det er der ikke nogen, der hedder Canon. Men der er en, der hedder, hvad er det? Canon R3 hedder den. Det er sådan en, der er hurtig. Kamera. Det er Sony, der har et, der hedder A1. Det kan sgu godt være Og det er hurtigt. Det kan godt være, det er den. Det lover dig for. Ja, jeg Det skriver er lige det hurtigste Sony. kamera, du kan få fat i. Også til at fokusere. Det er meget bedre til at fokusere end nogle andre kameraer. Det er Så- japansk, er det ikke? Jo, det er de jo alle sammen. Også Canon? Ja. Okay. Og Nikon? Nikon, ja. Det er det alle sammen, de kommer derfra. Men er de dygtige derovre i Ja. Japan? Sony kamera. Og det er Sony, der Cybershot. laver sensoren til alle kameraer, lige meget hvad du køber. Ja, men jeg kan ikke... Det koster 56.000, det der. En Sony A1. Men det hedder A1. Ja. Men så kunne jeg ikke huske helt forkert. Det var bare Nej, ikke Canon. det er bare Sony, der hedder det. Men det er så også det bedste af det bedste. 49.000. Det kan ikke passe, det er meget dyrere. 68.000. Nej, Nej, du kan se, det er en 56. Og det er Sony. Det er fordi, det er med et objektiv. Mm. Det er kun kamerahuset, det koster Okay. 56. Ja.
Jamen, jeg sparer stadigvæk. Jamen, pokker, du kan jo gøre det næsten det samme. Det er bare med, det eneste du ikke kan med det, kan man sige, det er fange dem i luften, når de flyver. Det er svært. Ja, det er det. Det er Men så længe du sidder på en pind sådan der, ikke? Jo. Altså, så er det jo ufatteligt godt bede, du kan få ind. Ja, og den er jo